Energiwatch er taget en tur til London, hvor der bliver afholdt konferencen Offshore Wind Energy 2017. Og jeg tænker, at vi tager en lille guided tur på, hvad de forskellige selskaber har valgt at vise frem i deres boder. Der har vi Force Technology. De har en simulator med i år her. Og Michael, hvad er ideen bag den her simulator? Jamen, der er flere ting i det. Vi kan bruge det til at træne besætninger, vi kan bruge det til at udvælge besætninger, vi kan sikre os, at de har de rigtige kompetencer. Men så noget, vi også bruger det meget til, det er afprøveoperationer, inden vi tager ud og laver dem, ikke? Så man kan vise kunden, at det der kan godt lade sig gøre under de givne vejrforhold. Og på den måde kan man også få prøvet alle procedurerne af og sikre sig, at ting kommer til at foregå på en ordentlig måde. Altså helt bundlinjen i det her med at bruge simulatorer, det handler om at minimere risiciene, minimere de uheld, der sker. Fordi man også husker på, altså det er nogle ret voldsomme kræfter, man er op mod, når man er ude til havs. Jeg kunne selvfølgelig ikke selv lade være lige at prøve simulatoren af, fordi hvornår får man ellers muligheden for at prøve sådan en af. Og det var da en oplevelse. Jeg blev heldigvis guidet godt af Lasse, fordi så var det lidt svært i starten, det måtte jeg nok kende, fordi der var der nogle håndtag, der skulle drejes på, og hvordan drejer man, hvad er styrbord, hvad er bagbord, ikke? For sådan en landkrabbe som jeg, så er det ikke altid lige nemt at finde ud af. Men i sidste ende, så gik det da, altså jeg fandt ud af det, og så bevægede jeg mig over til den computerstyret, da jeg ligesom var kommet på plads. Og her gik det lidt nemmere, det var sådan, en lige tog lidt over. Man skulle selvfølgelig være vågen, sagde Lasse, men det hjalp lidt på det, men det var sjovt at prøve. Så hopper vi op her, det er ELA, der laver container, hvad kan vi sige, hjem til offshore. Vi åbner lige døren her, og så træder vi ind. Der er et værelse herinde, kan jeg se. Jamen det er jo... Og tv. Det er jo ganske nydeligt forhold, når det nu skal være, når man er ude på havs. Men det store spørgsmål er jo altid, hvordan toilettet ser ud. Der er saftsus med både bad og det hele, og tandbørste og barberskum. Man skal jo noget ligne en vildmand til havs. Lad os prøve at hoppe videre. Der er garanteret meget andet herinde. Så er et lille mødelokale. Lounge room. Ikke dårligt. Det kunne man garanteret også lave til et værelse, hvis man vil bo flere under samme tag. Men det er jo det. De kan jo... Så her er en kontor, hvor man kan sidde, og der er endda planter. Virtual reality, det er altså... det er det sidste nye, skal man i hvert fald tro. Der er i hvert fald flere selskaber, der nyder at vise deres møller frem på den måde. Her ved MHI Vestas, der har valgt at vise deres nye mølle frem, som de præsenterede her på konferencen, også deres 9,5 mølle. Og så kan man så lige påføre sig sådan nogle briller, og så står man lige pludselig ude til havs. Helt kort her ved NGI, det er, at man sænker platformen ned, og bagefter så går det egentlig ud på at ramme, hvad kan man sige, bullseye herinde ved hjælp af pumper hernede, man åbner for på ABC. Så kan man se en rød plet herover, den skal ind og ramme midten. Det man har 3 minutter til at gøre det på. Nu kan man se her, hvordan han falder ud, og så skal han åbne nede på B nu for at få den ned på plads. It was a bit challenging in the beginning to understand the system. Of course, I have seen it on drawings and we have been designing it and so on. But to really understand the three thrusters that I was to operate. But when you got it and it started to penetrate, it went surprisingly easy actually in the end. Ja, virtual reality, det er alle steder. Her er det Siemens Gamesa, der viser deres vindpakke frem. Her har vi den danske pavillon, der serverer faktisk ret god kaffe. Det kan man ikke klage over. Jeg har da allerede tillusket mig et par kopper.
Så jeg bevæger os længere ned. Hernede har vi DTU, det tekniske universitet. Det er bare lige hurtigt, hvad laver DTU herovre i London? Jamen, vi er her for at fortælle om, hvem vi er, hvad vi laver, og forhåbentlig få fat i nogle partnere. Fortælle om vores forskning og vores uddannelse. Vi har lige lanceret, at man kan tilmelde sig på en online master, fuld masteruddannelse som noget nyt. Det vil vi gerne fortælle folk om. Og så også nogle af vores spændende forskning, vi laver rundt omkring. Og hvordan er nu den der uddannelse? Det er online, ikke? Altså kommer det bare til at vælte med ansøgere nu så? Ja, vi håber det. Det håber vi. Det er noget nyt. Så der er deadline faktisk her i juni, hvor man kan melde sig til. Så vi er lidt spændt på, hvor mange der kommer. Men det er jo noget, vi skal ud og fortælle verden om først. Men vi kan se, at der er stort potentiale. Vi har lavet sådan nogle tutorials og nogle gratis på nettet, man kan gå ind og se. Og dem er der rigtig mange, der er interesseret i, så vi håber. Men vi ved det ikke endnu. Vi må se efter deadline. Hvordan med samarbejdspartnere? Er der nogen, der har bidt til krogen? Ja, altså der er jo masser af snak, og der er også en konference, der går her med forskellige sessions, hvor vi har flere af vores forskere, der fortæller om de seneste resultater for alle mulige projekter, så det håber vi jo meget. Det er jo en stor smeltedigel af forskellige folk, man får talt med her, så der er mange snakke i krogene rundt omkring. I går kunne JDR fortælle, at deres 66 kV-kabel skulle levere til den portugisiske Windfloat Atlantic vindfarm. Og her ved Prysmian Group, der er italienerne egentlig heller ikke helt bagud. Altså man kan både få kasketter, men de har jo faktisk også deres helt eget 66 kV-kabel. De var jo faktisk sammen med JDR, et andet selskab, så blev de jo af Carbon Trust-fonden, så fik de jo ressourcer til at udvikle det her kabel, men indtil videre er det jo ikke sådan rigtig kommet i brug endnu. Der er JDR jo løbet med de første demo-projekter og sådan noget. The first projects, the smaller demonstration projects, we didn't win, unfortunately. We're actually hoping very soon this year already to get our first, let's say, project in 66 kV in offshore wind. But the same technology is already used since the 1970s. And ExxonMobil is a very good example. That's a cable for oil platforms where you know that reliability and endurance of cables are top priority. Cost is not an issue. For an oil platform, the cable always has to work. So if oil industry chooses for an EPR technology, that gives you an indication of the, let's say, the reliability of the technology. Hos LM Wind Power, der har valgt at lave sådan en lille pjece af brochure med 10 blade points, som de kalder det. Her kan man blandt andet læse, at jorden har brug for mere vedvarende energi, og hvor meget det ligesom kan trække nu, alt havvinden her. Altså, det siger 36 rumskib kan det klare, og hvor billigt det er, blandt andet, at det er billigere end naturgas og kul og sådan noget. Og det er en god investering. Mange jobs, og ja. Og selvfølgelig, at det hjælper i kampen mod klimaforandringer. Pointerne er mange. Eller, der er i hvert fald 10. Her kan man jo få lov til at se Semjons mølle indenfra, en 6,2 mølle her. Ja, som de siger. De har valgt ligesom at stille op under sloganet, at med Semjon, der får man ikke bare en vindmølle, man får også commitment. Sådan skal det være, så kan man få lov til at justere lidt på hastigheden her vind. Ja, så får han nok mere at se til derinde. This is Leosphere Technology. Leosphere is a French company that has developed for more than 10 years now the LiDAR technology. LiDAR technology is like the radar but based on the light. And it is a laser technology that measures the wind up to 250 meters for the wind cube, which is the cubic system that you can see there. You also have extremely powerful technology, which is the scanning unit that can go up to 10 kilometers, measuring very precisely the wind. And you have this system, which is a wind iris. This is based on the same technology, which is put on the top of the nacelle and allows to measure the upcoming wind for many applications like
power curve measurement for wind shear, for many applications to optimize the wind turbines and the wind farm. You can also do turbine control with that. Som sagt, så er virtual reality jo det helt store hit her på konferencen. Her kan man jo få lov til at komme ombord på en båd ved hjælp af briller og bevæge sig rundt. Her er det Scottish Power Renewables, der holder hof, kan man roligt sige. Der er stillet lidt forskellige tapasagtige retter frem, og det er noget, der lokker ingeniører og presser til, kan man godt se. Men det er jo generelt, at der er mange måder at få lokket folk i biksen på. Virtual reality, ja. Her er det Dong, der simpelthen giver virtual reality briller væk i sådan en cardboard glasses-agtig udgave. Rasmus, kan du ikke kort fortælle mig, hvad det er, I laver her? Jamen, vi laver dybest set en boks, som tager havmiljø og fjerner salt og fugt fra luften. Og det gør så, at vi kan bruge den nu afsaltede og affugtede luft som medie til at ventilere og danne et overtryk ind i det kan være en havvindmølle, det kan være en generatorstation, det kan være hvad som helst, hvor man har et behov for et godt og et tørt miljø. Hvordan kan vi lige løbe de her steps igennem her, I har sat så pænt op? Jamen, groft sagt, så tager vi luften ind udefra, hvor vi suger ind i maskinen. Så blander vi det med noget tør luft, som kommer herop fra toppen af maskinen. Den her luft, den gør så, at vanddråberne og saltdråberne fordamper, og så har vi fast salt tilbage, og det kan vi så fjerne i filteret over ved mærke 3. Og efter filteret har vi så afsaltet luft. Den luft sender vi igennem tørrehjulet op ved punkt 4, og det gør så, at vi får nu afsaltet og tør luft, og det kan vi så levere, hvor man har brug for det. Så sender vi det ud herover i siden, og en del af luften, den recirkulerer vi så og bruger til at fordampe yderligere vanddråber. Og en sidste del varmer vi op, og så driver vi vandet ud af affugtningshjulet, så vi kan affugte noget nyt luft i næste runde. Og det skyder vi så ud af møllen til sidst. Men man kan sådan generelt bruge den til at skabe et godt og tørt klima inde i en vilkårlig installation. Ja, det er Renewable World, der kæmper mod klimaforandringer, og det gør de med et cykelløb, og så er de stillet noget op her, hvor man simpelthen på cykel kan få de her elektriske biler til at køre rundt, og der er en konkurrence i gang, og den tænker jeg da, den skal EnergiWatch til vinde. Så det bliver jo spændende, hvor hårdt jeg kan træde pedalerne. Jeg må nok desværre erkende, at mine cykelevner, de går mest til sofaen og Tour de France. Jeg troede, jeg var en Laurent Jalabert, sprinter i starten, bjergrytter i slutningen. Men altså, jeg røg af i svingene, det må jeg erkende. Det var kun derfor, jeg ramte 6,2 sekunder. Langt fra nok til at komme op på top 10 scoreboardet, desværre. I'm not on the board. Not quite a record setter just yet. Well, thank you. You're very welcome. When one stops unexpected, and if it's appropriate, within those seconds we'll send a team out to go and fix it. Ja, lidt sjovt er det da. Her kan man så se den video, som de viser inde i den virtuelle verden. Her er det jo så bare på en tv-skærm, hvilket ikke helt giver samme fornemmelse, når man ikke kan bevæge sig lige så frit. Men sjovt er det da, og jeg kan da godt forstå, at så mange selskaber finder behovet for at vise det frem. We're gonna start off with an old Lionel Richie song. Det var så konferencen Offshore Wind Energy 2017. Jeg håber, du har haft en god tur med rundt. Konferencen synger efterhånden på sidste vers, og folk er ved at drage væk fra London. Og hvis man skal opsummere det kort, så kan man jo vælge at sige vindmøller, vindmøller, vindmøller. Men det har også været et indblik i den virtuelle verden, som vi så, fordi alle har haft en eller anden interesse i at vise deres møller eller skibe, eller hvad de nu laver frem. På den måde. Der har været udstillet kabler, der har været bolsjer, lange baner og kuglepinde og merchandise og gøjl, folk kunne tage med. Men EnergiWatch, vi skal også til hjem af. Men vi vender stærkt tilbage en anden gang. På gensyn. Hej. Thank you for your attention.
thank you for listening to both of us whilst we have bored you for the last 10 minutes. Enjoy the rest of the party. The beer and the wine is here. And enjoy the evening, ladies and gentlemen. And we see you in Copenhagen in 2019. Yes, and the band is back and it's on the whole pavilion, so please enjoy. Welcome.